Du er kommet i den der, ikke? Jo, det er jeg. Det er bedste limousine, der står derovre. Bio, har du kørt sådan en svin der? Ja, ja. Hvem er det, der banker på klosterporten? Er det natød? Hvem er det, der banker? Hvem er det, der banker på klosterporten? Er det natød? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Og så er det noget med at lige komme rejse langt væk. Men så skal man jo gå, så skal man jo sådan ligesom gå. Jeg selv bliver langt væk, så vil hende der sige lige om, ikke? Ja. Så er jeg stadigvæk tæt hos dig, eller tæt på dig. Og så skal man så vise sammen. Så skal man jo gå hen til personen igen, ikke? Men det gør mig en tjeneste lige at tage et billede af bjørn. Jo, det vil jeg gerne. Hvad er det så til unge borgere, rejse gutter, gamle roller og før muligheden? Jeg hedder Blackman. Det var sjovt, så det kan jeg skønne. Det bliver vildt. Jeg skal jo altid, når man optager ved noget performance, ikke? Igennem de her forskellige kategorier til langsøen. Det er meget, at jeg har jobbet sådan 3-3 en halv time. Jeg kalder mig ikke Svejnur, jeg kalder mig Fejnur. Fejnur, Fejnur, Fejnur. Fejnur. Så får du tusind af på mand, eller? Sejler du mig?